Vi skal til rummet. Ja. Den er sgu så god, hun har set det. Nej. Kom og pis, mand. Så går hun fucking ud og pis med ud, mand. Jeg går færdig og sådan noget, mand. Du må bare lige løbe efter dig. Åh nej, der er en kontrolpost der. Igen! Hvad skal du se der? Jo, skal du igennem her, mand? Ja, jeg skal noget igennem. passport, okay? Jeg skal fucking give mig det. Ja. Ja, find den rigtige skygge. Ja, jeg skal nok lige finde den. Hvad? Ja, ugyldigt pas. Nej, jeg skal bare lige... ja. Her er det. Ja. Nej, kort over Tyskland. Nej. Se selv, der står der. Kort over Jylland. Nå. Ja. Benny, er det dig, Benny? Sæt dig sådan i bilen, så kører vi til Rungsted. Jamen altså, jeg ved ikke, om vi passer sådan noget. Det er sgu, Benny. Altså, Pøsse røv, mand. Kører som min mormor. Okay, 2 spørgsmål. Ja. For det første. Hvor fanden har du trukket dit kørehold henne? Og for det andet. Hvad fanden er det, vi kører i? Der er faktisk kun et svar på de 2 spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er her bare. Kan du høre det? Altså prøv lige at høre her. Rejs dig op og kom over det hegn der. Kom så, Benny. Vi smutter ned på togstationen nu. Her så kommer sikkert efter, så vi skal nok gå lidt hurtigt. Vi befinder os i nowhere. Kom nu, togstationen er lige deroppe. Søren Ryge, mand. Kom nu. Okay. Men har du din egen drømme, ikke? For helvede, se her, mand. Der er godt bag. Ikke en skid, mand. Du skal jo stille løb! Virkelig, at det er et fantastisk område, det her. Ja, det synes jeg også. Ja, det synes jeg virkelig. Og det her smager så godt. Hvad er det? Det er urin. Nå, urinrør! Fair nok, mand! Vi er rigtig gode på landet, hva'?
Nu går vi altså hjem, ikke godt? Jeg gider ikke mere at være herude på, Sletting. Landet eller bøgen, eller hvor fanden vi nu er. Nå, jeg vil jo Rungsted. Eller hvad er det? Prøv at se, hvor står hen. Jeg siger, at Rungsted er 8 minutter væk. Det er 8 sekunder væk. Vi siger, at Rungsted er 8 sekunder væk. Men Karen Blixen er 1 sekund og 1 det væk. Men vi kan gå på Strandhus på 7 sekunder. Og vi skal også til Karen Blixen Museum. Det tager 1 minut og 1 sekund. Den åbner om 2 minutter. Så må vi hellere skynde os. Kom over den. Hurtigt. Kom nu, Benny. Nu vil jeg ind og sove. Tak for ind. Hvad med dig?